Hvorfor skal der sne så meget? Og jeg er også oven i købet kommet ind i sådan et snelandskab. Hvad er det der? Hvad er det der? There are 21 days left until the Christmas. En julemand! Jeg fandt en julemand! Hallo? Den siger så ikke særlig meget. Den står også bare og kigger ind. Jeg spottede en julemand. Christian, nu må du. Den siger julemand. Jeg hedder ikke Christian. Hvad hedder du så? Jeg hedder Shadow. Ja, men alle de navne, jeg også skal huske på, mand. Det må jeg meget undskylde. Christian. Nej, Shadow. Undskyld, Shadow. Du skal lave 2 opgaver til mig. Den ene opgave, det er at give mig en adventskalender. Ja, men herr julemand, du har allerede en. Ja, men jeg skal have 2. Og hvorfor skal du lige have det? Det ved jeg ikke. 2 advents julekalender. Okay. Jeg prøver at finde nogen. Godt, Shadow. Ja. Okay, 2 advents julekalender. En er åbenbart ikke nok, så man har det andet. Så... Og hvad hvis så der ikke er nogen af det her? En dør ind til... Okay. Jeg så ikke... En hvad, jeg har givet op. Allerede. Der er ikke nogen som helst væltet adventskalender eller noget. Nu går jeg altså op til Claus her, og så siger jeg det. Der var altså ikke nogen adventskalender, så du må nøjes med den ene. Nå, okay. Tak for, at du ledte efter det. Selv tak, tror jeg. Nå, men du skal også videre. Jeg har en opgave til dig. Og hvad det? Det ved jeg ikke. Du må finde et eller andet til mig, så jeg ikke står her og glor i al evighed. Okay. Jeg skal nok prøve så. Okay. Så han vil have, at jeg skal finde et eller andet til ham. Jeg ved ikke, hvad jeg skal finde til ham. Det er det, der er problemet. Så... Hvad skulle man finde til ham? Noget uld, eller hvad? Så siger vi bare ikke til ham, at jeg har valgt det hedder, taget det derfra. Jeg har også en nissehund på, ja. Så lad os prøve at gå herinde. Ja, julemand, jeg har nogle ting til dig. Hvad er det for nogle ting? Jeg har et stykke rødt uld og hvidt uld. Det ligner altså meget dem, der er på husene her. Men det er det ikke. Okay. Så må du gerne gå igen. Okay, så gør jeg det. Jeg håber, vi ses julemand til den 24. Ja. Hej hej.